God dag og velkommen til noget Desert Survival. Mener jeg, hvis det hedder jo, det hedder det. Men det her, det er i hvert fald episode 1. Der er 8 lag sand, 52 sandstone og 3 random lag noget sten. Og ja, jeg har brugt en bonus chest, fordi ellers så er det simpelthen direkte umuligt. Jeg ved ikke om for engang bare smadret den først. Men det, den her let's play, den gælder om, det er, at vi skal rape nogle byer. For at sige det rigtigt, så lad os se, om vi kan spotte nogen med sammen. Det kommer til at blive en episode med at gå meget, indtil vi har fundet en god, dejlig by at slås ned i. Og så vil jeg gerne sige tak for de 20 subs, jeg lige rundt. Det er helt utroligt, jeg gik fra 14 subs til 20 subs på en time. Næsten. Jeg ved det ikke. Lige på stedet bare 21 shops. Så det værser der meget. Og jeg er glad for. Nu skal vi lige tjekke, om vi har udhederen på. Vi skal ikke have den på peaceful. Vi skal have den på normal, fordi det er sådan noget hardcore shit, det her. Eller noget. Men ja, det ser ud til, at I gerne vil have noget mere af The Forest. Og så skrev jeg på Facebook, og der er nogen af jer, der foreslog det her. Så det bliver det, vi lige ruller med. Det her og The Forest og noget og random gaming and art, og det er lidt en lort, at det ikke kommer en by. Hey, der er et tempel. Og diamanter, det bliver ikke noget stort problem. Men det gør også noget som saplings. Vi har ikke lige frem nede, det minder om saplings. Så der er nogen, der er brønden. Og der er noget tekst. Nå, det er tekstepæk, det var det. Så er der sådan nogle templer, og så er der byer. Byer, det der, hvis du laver stor nok jordareal, så får du, så kan du faktisk spawne dyr. Hvilket er rigtig godt. Nu er det så bare noget, jeg har hørt fedt. Det er første gang, jeg spiller sådan en, sådan en Desert Survival. Tror jeg, prøvede på det en gang for lang tid siden. Hvor jeg ikke andet skider Minecraft. Så skulle ikke lige sikre, at den var helt god, men jeg ved, at vi lige skal have nogle af dem her fys ned i et meget, meget stort hul. Hop ned til mig. Nej, okay, det. Vi gætter på det nok. Så kommer i hvert fald herinde til midten. Sådan der. Fuck det. Au. God start. Jeg ved ikke, om vi bare starter med at tage alle kisterne. Og nu glemte jeg lige at kigge, hvad der var i. Okay, det var vel lige meget. Jeg lige ville have det hele. Jeg har sgu den øks, hvorfor bruger jeg ikke den? Det var vel nok dumt, hva? Jeg skulle ikke lige, hvor lang tid de episode, de kommer til at blive. Måske ikke til at blive så lang tid. Så lang tid tror jeg ikke engang, jeg kan snakke. Okay, så skal vi have noget af det her. Tis her. Det gav ikke rigtig mening. Sådan der. Bum. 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 Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare bygger lige op, når jeg alligevel ikke skal herned igen, sådan som i nogensinde. Men vi gør sgu da bare sådan her. Når vi har sådan en her. Bum. Okay, det var ikke et helt godt tempel. Man kan finde nogen, der er meget bedre. Nu skal jeg lige huske, hvad retning det hovedet er, jeg skal gå i. Det er den her vej. Brønden, der er bare vand i. Det, vi skal gå efter, det er byer. Og vi kommer nok til at se en helvedes masse kaktusser. Her på vejen. Vi kom lidt andet fra, gjorde vi ikke? Vi satte på det, ja. Men ja, det er jo ikke helt, hvad fanden var det, jeg vil sige? Jo, The Forest, det er jo ikke helt færdigt. Så det vil sige, at det kan godt være, der kommer til at ske nogle boks med save game, for eksempel. Og når jeg kommer på at gemme der en gang og slukke ud, efter de tre parts, som optog at trække, og så må vi se med fjerde part, om det kommer til at gå godt. Regner stærkt med at kunne lave flere. Hvorfor kommer der ikke en by? Nu er det ikke sådan, at jeg har slået det fra eller sådan noget. Og vi går totalt uden nytte.
Fordi det ender med, at jeg bare må grave mig ned. Kom nu. Med en by. Na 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 na. Jeg regner med, at jeg havde lidt mere at snakke om, fordi jeg regner med at finde en by lidt hurtigere. Jeg var bare bange for at misse en by fuldstændig. Kom så. Jeg er så meget gået forbi 100 byer. Jeg har bare ikke opdaget det nu. Jeg kan ikke engang sprint mere. Det er dumt at sprint end i sådan en ting. Bare lige så jeg ved det. Vi kan bare spise noget rødindkød. Fuck, om vi dør af det. Sammen er godt, hvad vi bliver syge. Men så kan vi sprinte igen. Måske nok til at få os frem til byen. Inden det bliver mørkt. Jo, der kommer også Skyrim op. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det en gang før eller sådan noget. Så det bliver en meget god serie, hvor jeg bare kan tale om en masse lort. Der har vi den noget positivt. Så jeg glæder mig til, at vi kommer til en by. Hvad fuck? Yes. Og der har vi en by. Den bliver vi natten over, efter vi har rapet den. Sønder os sammen. Jeg spiser sådan her rødden kød. For det er skide sundt sådan noget. Jeg kan godt lide en bøvse. Så, det er det større bare med at rape. Det her jord, det er vigtigt. Faktisk rigtig vigtigt. Og det her, det bliver ikke en episode, hvor jeg klipper. Det jeg skal lige se, min lyd er sat alt for højt op. Hvor er music and sound? Nej, den er sat ned. Jeg tror bare, det er mit headset, der er skruet utroligt højt op. Diamanter, det er i hvert ikke noget særligt svært at finde, mener jeg. Men så vi finder en by, hvor vi prøver at lade være at gå ned ved, og så laver vi det om til vores eget lille fort. Jeg kunne bare lige kunne komme ind her bagved og hakke det her jord med det her ultra klamme rødne kød. Kom så. Giv mig mit kød og mit jord, mens jeg. Bare samle en helvedes masse jord. Hvad har du herinde? Du har mere jord. Død. Død alle vegne. Sådan. Død. Alt det der findes, og sådan noget, det behøver vi sgu ikke nu. Vi skal bygge en kæmpe mur af sandstone hele vejen rundt om en af byerne. Det kunne være rart, rigtig rart at finde smed. Hey, ras! Ellers bygger vi vores egen lille base, som overhovedet ikke ligger i en by. Der var kun nogle lidt halvsjove lyde, det siger. Det lyder så højt, når man gør noget med dem der. Og så har jeg prøvet at lave en lille test. Jeg har prøvet at putte en sok over min mikrofon. Så lyden er blevet bedre. Så hvis jeg synes, den er blevet bedre, der mærer der også af mine andre ting. Og ikke kun bare lige helt stille beskudt den her video og tænkte, fuck noget lort. Så dem der ser mine andre videoer, må godt lige sige, om I bedre kunne lide lyden i de andre videoer eller i den her. Og hvad I synes, jeg skal bruge fremover. Sådan med lydkvalitet. Og hvis I ikke svarer, så øver jeg nok bare efter på den næste ting. Nu begynder de totalt underlige lyde dem der. Sådan der, så fik vi jord derfra. Jeg tror, jeg kommer til at uploade den, måske en episode om dagen af det her. Sammen med en video. Jeg tror, jeg begynder at kan uploade 2 gange om dagen. Bare fordi, at jeg har så meget lyst til at uploade. Så det skal I være glade for, mine kære venner. Og hvis det er den dag, vi kommer til 50 subs, så skal jeg nok lave en form for challenge. Hvor meget jord har vi? Jeg vil lige tjekke bagefter.
Jo. Altså, hvis jeg ikke gider at se mig samle jord, så kan jeg altid spole i den her serie, skal jeg lige huske. Nu her lige inden, inden det bliver nat, og inden vi slutter den vidunderlige episode og begynder at gøre mere ved noget, så skal vi lige tjekke en ting. Smeden. Han havde ikke noget deri. Han havde ikke noget deri. Den her kan vi sgu egentlig godt lige nok. Eller nok begge to faktisk. Så vi bygger vores eget hus i byen og alt muligt, og det bliver awesome as shit. Og en iron helmet eller saplings. Nu kører den kraftedt, men vi slår os ned i den næste by allerede, bare fordi vi kan. Men lad os komme indenfor. Inde i husene. Vi går ind i kirken. Så ses vi... Nej, vent, vi går herop og slutter dem. Bum, di, bum, bum. Vi ses i episode 2. Det var episode 1, det her. Sjovt nok, haha. God humor. Nå, vi ses i episode 2. Ej, ej.